Nej. Vi kan ikke lige glure. Ja, vi kan bedre lige sunde. Ekla. Det kan hun, må jeg give hende nummer S. Hun skal sunna. Hedde E som i mor Edda. Og G som i far Gisla. Det smager det godt. Det smager ikke lige så godt, som det, du kunne producere. Den her, det er pine. Ja, og de andre, de er dejlige. Er hun det mindste? Ja, efterhånden er hun. Ja, hun er hun også.